Amanda tog mit spejl! Det er mit spejl! Jeg vil have det nu, du fik det før! Det er mit, du har taget. Det var mig, der fik det! Jamen, jeg har også spejlet nu! Så, du får det ikke, du har dit eget spejl! Nej, jeg ved ikke, hvad det er. dit eget spejl! Det spejl ligger nedenunder. Hej. Hej. Tak. Dit spejl ligger nedenunder, jeg var også. Nej. Hvad laver du, mor? Jeg arbejder. Er det sjovt? Ja. Det ser sejt ud. Ja, synes I ikke også bare, at det er meget besværligt med computer, når man sidder og arbejder? Det bliver meget nemmere med iPad. Nu skal I se. Kom med! Mange i Danmark synes, det er svært at gå rundt med deres computer. Tak. Men nej tak, for jeg vil meget hellere bruge sådan en iPad. Også mange skolebørn foretrækker faktisk at bruge en iPad i deres skole. iPad'en er smart og nytænkende. Kan du lige holde den? Ja. Og du kan få den til en fantastisk pris lige nu. Vi foreslår, at du køber din iPad i dag. Du vil ikke fortryde det. iPad, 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 iPad! Køb den!